Sæt en spand under vandlåsen. Løsen vandlåsen ved at dreje de 2 plastikmanchetter af. Vær opmærksom på, at den sorte gummipakning ikke må fjernes fra røret. Den skal blive siddende. Hæld vandet i spanden, så røret er tomt. Rengør røret ved at køre en klud igennem røret. Skru røret på ved at skrue de 2 manchetter på igen. Lad spanden stå. Tænd for vandet og test, at du har skruet vandlåsen ordentligt på igen.